Når man laver YouTube, så laver man utrolig meget forskelligt. Eller det vil sige, det gør jeg i hvert fald. Jeg tester meget af, for jeg vil gerne se, hvad er det, der er populært hos jer. Hvad er det, der er sjovt hos jer. Og hvad er det selvfølgelig, som jeg synes, der er hysterisk morsomt at lave. Og forleden, der sad jeg altså lige og så kiggede på nogle gamle videoer på min kanal. Og så faldt jeg over Konrad og Gretas morgennews. Og jeg synes simpelthen, at det var så sjovt. Altså, jeg tror, en ting er, at det er sjovt for mig at se, fordi selvfølgelig er det underholdning. For jeg ved sikkert, vi er klar over det her, men Konrad, det er faktisk mig. Så det er ikke en anden person. Det er mig. Nå, det vidste I godt. Men det, der var helt unikt ved det her, udover at vi var nogle karakterer, og at det så var nyheder, det var, at det var noget, vi fandt på stedet. Og det var en one take. Det vil sige, vi klipper ikke. Vi skal holde masken hele vejen igennem. Og det i sig selv kan godt være svært, når det er sådan, at man er en karakter, og man skal opføre sig på en bestemt måde. Så jeg ved ikke, om I er klar over, at det var sådan, det var. At det var en one take, og at vi bare skulle sidde og holde masken. I den her video, der synes jeg, vi skal se en af de sjoveste, der var. Jeg tror faktisk også, at det var den sidste Konrad og Gretas morgennews, der var. Og det var altså episode 4. Og hvis ikke, at jeg husker meget forkert, så særligt den sidste del, som igen ikke var aftalt. Det tror jeg altså var så utrolig hysterisk morsomt, at vi grinede så lang tid efter, fordi vi bare skulle holde masken og stadigvæk var i karakteren for at være sikker på, at vi ikke ødelagde 5 minutters arbejde, eller hvor lang tid sådan en episode nu er. Men prøv at se den her sammen med mig, og så prøv lige at vurdere, om I ville kunne have holdt masken. Det er onsdag den 2. februar. Ja, jeg skal lige allerede nu undskylde lyden. Jeg tror faktisk, det var en af årsagen til, at jeg mistede motivationen for at lave mere. Enten skulle jeg sidde med en mikrofon eller den her, eller også skulle jeg begik jeg en fejl, og så optog jeg via kamerats telefon, og det blev så også rigtig dårligt. Så der var bare så mange fejl i løbet af det her, men ting, jeg er blevet klogere på nu. Beklager lyden. Jeg skruer lige en lille smule ned, så I skal irritere jer så meget over det. Vi er på TV Skøjet, og vi kommer her med de ultrakorte nyheder. Mit navn er Konrad. Mit navn er Greta. Her er nyhederne. I går oplevede vi, at Mr. Langman ramte leaderboardet i Pet Simulator. Det er jo sindssygt, Konrad. Fulgte du med i det? Kan du huske det? Nej, jeg kan ikke huske noget, Konrad. Nej, og det er fantastisk, der er så mange ting, du ikke kan huske. Men det skete altså, da Greta hun slog hovedet forleden, og det er ikke sjovt. Jeg ved ikke, om I kan huske Konrad og Greta, men det her det var altså en episode, hvor Greta, altså Mixa, faktisk ikke var med. Og oprindeligt set, så var Greta altså en karakter, som jeg også fandt at lære stemme til. Men fordi at det er så nemt at lægge stemmen sådan her, så kunne Mixa det altså også. Og det gjorde altså, at vi kunne skabe en ret fed synergi i at sidde sådan her. Men Greta var en karakter, jeg opfandt i sin tid. Det vil sige, der var faktisk, jeg tror det var episode 3, hvor Mixa ikke var med. Og derfor sad jeg altså alene og optog det her. Og det betød, at jeg optaget ind over med hendes stemme. Så hun var ude og skulle rapportere Malik Storm, der var på det tidspunkt, der raserede overalt. Og hun får så sagt et eller andet i retning af, ah, jeg kan se, der kommer et skilt flyve. Og så stopper den der, og så får hun et eller andet i hovedet. Så det er det, der refereres til her. Så lad os bare lige gå videre. Men det gjorde hun. Det er ikke sjovt, Konrad. Det stod det, jeg sagde. Du skal lige høfte, hvad jeg sagde. Det gjorde ondt. Kan du huske? Ja, det kan jeg huske, Konrad. Okay. Men der skete altså, det han ramte leaderboardet, og så sent som i går, der så vi, at han lå på en 26. plads. Hvilket jo er ganske, ganske flot, må man sige. Altså, jeg har jo været oppe på en 13. plads, men ja, det var flot, især fordi jeg havde mistet det hele på det her tidspunkt, mener jeg. Ja, det må man sige, Konrad. Du skal ikke afbryde mig, når jeg lige fortæller de her ting. Nej, det er rigtigt. Greta. Ja. Men det er rigtig rart at have dig tilbage, Greta. Kan du fortælle lidt om, hvordan du oplevede sidste gang, hvor du var ude og dække vejret? Altså, Malik Stormen. Det var ikke særlig sjovt, Konrad. Jeg stod jo også til at dække vejret. Malik der, sød fyr. Prøv lige at se mit blik. Altså, jeg skulle jo holde den der hele vejen igennem. Kameraet er lavet sådan, at man rent faktisk kan se ved siden af, hvordan at man ser ud. Men jeg tror, det var ekstremt vigtigt for mig kun lige at vide, at jeg placerer det i kameraet. Fordi hvis jeg sidder og kigger på mig selv, eller sidder og kigger på Mixe, så ved jeg, så vil jeg vil flække og grine med det samme. Også fordi, at nogle af de ting, han sidder og laver igennem Hans og Grete, skulle jeg til at sige, Konrad og Grete, det var så sidder han retter på håret, og han er bare genial til at se dum ud, samtidig med, at jeg bare skal virke arrogant, og min karakter er inspireret af Olof fra The Julekalender, der sidder sådan her. Så selve udtrykket, det ved jeg faktisk ikke lige, hvad jeg har fra. Generelt så de karakterer, som jeg sådan opfinder, dem har jeg jo fra et eller andet sted, men jeg kan ikke altid placere, hvor jeg har dem fra. Og så fik jeg jo et skilt i hovedet, Konrad, og så bang, så kunne Greta bare ikke huske den dybt bagefter. Kan du huske, vi snakkede jo sammen om det, men du skylder mig jo 10.000 kroner. Nej. Jo. Det kan jeg ikke huske. Nej, men det laver ikke om på, at du selvfølgelig skylder mig nu. Men. Og nu til sporten. Og igen,
Der er jo ikke noget af det her, der er indøvet. Det er også derfor, at nogle gange, der sidder man sådan og siger, men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Så, ja, og så må jeg bare blive i den, at jeg ikke lige ved, hvad jeg skal sige. Nogle gange, der er tavshed altså guld. Og kan i sådan en scene som den her virkelig være med til at gøre det ekstremt sjovt. Og nu til sporten, så tror jeg rent faktisk, jeg tror ikke vi klipper der, men jeg tror, at da jeg redigerer den, så lægger jeg lige noget ind over. Men måden, som vi så optager nyhederne på, der kan jeg huske, at Mixer, han bagefter fortæller mig, at han vidste ikke, hvad han skulle gøre, fordi at det var så latterligt, at han var ved at give sig til at grine. Så prøv lige at holde øje med ham igennem det her. Fodbold! Håndbold. Basketball. Ishockeybold. Og det var sporten. Og nu til vejret. Vil du tage den, Greta? Det vil jeg gerne, Konrad. Det vil jeg gerne. Kan du så ikke lade være med at lyde irriterende samtidig? Jeg lyder ikke irriterende, Konrad. Det er faktisk dig, der er mega irriterende lige nu. Og jeg ved faktisk ikke, om han gjorde sig skildøjet med vilje, eller om det bare var, fordi han anstrengte sig. Greta er i hvert fald ekstremt skildøjet. Og nu til vejret. I morgen der bliver det delvis skyet sammen med en delvis sol, der kommer til at skinne ned. Delvis skyet, delvis sol. Det er da sådan, det er sådan rimelig godt helgarderet. Så mangler bare mulighed for regn, og måske også lidt sne og kraftig storm. På alle vores smukke ansigter. Og ned på Gretas nye bling-bling. Det skal lige siges, at vi havde jo masser af kostymer. Jeg har alle de der kostymer nu, fordi det er mine. Men jeg tror faktisk lige præcis, halskæden, den tror jeg faktisk, at vi købte i en butik i Billis Billy, dengang jeg var nede og så købte overskæg. For jeg tror, at vi tænkte lige præcis på Greta dengang. Og så noget af det andet tøj, han er på, det var faktisk Klaras tøj. Og det tøj, jeg er på, det er altså mit tøj, så ja. Men så kan det blive op til 5 grader, Konrad, så det er jo der, vi får danske ud og slikke noget sol. Jeg går ikke ud med mindre, der er mere end 25 grader, men tak for det. Facts. Det her, du er altså de ultrakorte nyheder på TV Skøjet. Mit navn er Konrad. Mit navn er Greta. Det ved de godt. Og det her, det er onsdag. Og det er det her. Fordi normalt det plejer jo bare at klippe, men han ved ikke, hvornår, så han sidder og venter op og ser her. Og det var altså noget, jeg kom på lige der, hvor jeg tænkte, nu prøver jeg bare lige at blive siddende og så holde masken, fordi jeg synes, det har været hårdt at holde masken, og så vil jeg bare lige vise mig selv og Mixe, at jeg faktisk godt kan holde den. Og så bliver jeg bare ved med at holde den sådan, altså jeg tror, det er i hvert fald 20 sekunder. Det, man skal kun lige bruge 5 sekunder, når der er simpelthen sagt, og det her, det er jo ret skøjet. Og så skulle den 5 sekunder, og så kan man klippe det ud. Men prøv lige at se, hvordan vi bare sidder. Er vi færdige? Ja, vi er færdige. Tak fordi I kigger med. Husk at se nogle af de andre videoer. Ha' en fantastisk lørdag.